Goddag YouTube, og velkommen til min Let's Play episode 1, hvor jeg i dag har Just Call Me Owner med. Det er kraftigt med. Det er bare ham. Det er bare ham. Og han tjæver en kylling. Jeg tjæver mange kyllinger. Jeg kan ikke lide kyllinger. LOL, har du givet den her game mode eller sådan noget? Er det en kylling, der har et game mode? Den flyver bare rundt. Okay. Skal vi have noget træ, eller hvad? Vi skal have noget træ. Og jeg har fundet en hund. Og jeg står ikke på den, der smadrer den bare. Jeg tænker på, om vi ikke skal bygge hus inde i bjerget egentlig. Det var inde i et sjovt, bjerg? Ja, lige her hvor jeg er. Lige her. Det er lige hvor hvor er du? Jeg er overalt. Og der her. Jeg vil fælde et træ. Hallo, kom her. Kom, prøv lige at kigge på mig. Så headbanger vi. Okay. Nej, nu tror jeg pillede, det var sgu da ikke meningen. Det. Det er headbanging det her. Så skal vi bare have en ordentlig rockmusik imens det kører. Ja, det burde vi faktisk lave på et tidspunkt. For at se fedt. Jeg kløver lige noget træ. Jeg kløver lige med min hånd. Det burde egentlig være umuligt at smadre træ med sin hånd. Ja, jamen det er vores daily. Jeg bliver i hvert fald af træ med min hånd. Skal du med? Jamen jeg er i gang. Men jeg fælder træet med et andet stykke træ. Det var en test med sin forfædre. Ej, lige hvad? Ej, så stopper jeg. Hold nu op. Jeg havde det der nye noget der med... jeg har fundet mad. Du må ikke holde. Jeg havde det der nye med, når man sådan lige kommer til, hvis man skifter eller sådan noget. Ja. Så starter et blok ny. Det er fucking noget. Når jeg skifter hånd, eller skifter ting, ja. Ja. Det er fucking træt. Lort op det. Det er jo en lort, man ikke kan få redstone igennem ting mere. Igennem ting? De kan ikke gå igennem de der blok der, de plejer lige at gå en blok igennem. Det kan de jo undtaget glas. Hold. Det kan de jo ikke mere. Hvad fanden skete der? Sådan var det. Kaster ikke på dig. Jeg har fundet et hvidt træ. Planter vi. Okay, der er 2 ud af 35 inde på serveren. Måske fordi jeg whitelistet dem. Ja, okay. Ej, for fanden, det er jo rent. Hvor meget træ har du? Jeg har masser af træ. Jeg vil bygge ind i bjerget herovre. Nej, jeg finder dig på et tidspunkt. Nej, jeg kan godt se dig, faktisk. Jeg vil faktisk ikke have dig med i min... Jeg ved ikke, hvad det er. Så vil jeg bare være din nabo. Yes, så gør vi det. Yep. Bum. Skal vi... Ja, det skal vi. Du har ikke noget at skulle have sagt. Nej. Okay. Ej, hvad skal jeg gøre der? Det skal være på den måde. Yes. Du ved, pigen, de bestemmer altid i forhold, det skal du huske. Ja, det er jo det. Sådan der. Graver vi sgu. Vi skal have fundet noget kul. Jamen, så må du bare gå i gang. Du skal bare lave noget kul jo. Ud af træ jo. Kan man det? Ja. Hvordan? Normalt træ, og så lave det der træ til plaging. Hvad fanden er det? Planker der, eller fanden det hedder. Vi prøver. Bare ind i en ovn. Det var fandme rigtigt. Ja. Kæft. Jeg er fandme klog. Ja. Så laver vi lige... Jeg laver lige en dej. En dej? Okay, det skal ikke misforstås. En dej. Altså ikke en dej, men en dej. Jeg skal lave en dør. En hvad? En dør. Altså, det er en dej. Nå, hold lidt kæft. Okay. Okay. Så nu griner alle dem der ser den her, de vil bare flække og grine, når du siger det. De fatter jo ikke en fis.
Jeg vil lige lave en dej. Du har jo... Jeg skal lige lave en dej. Lol, jeg skal lige lave en dej. Og jeg har fået 2 æbler. Du må ikke få dem. Jeg har et æble. Jeg har Hvem er det, der slår på mig? Er den der kylling? Ja, den der kylling der. Den vil bare have dig. Jeg vil bare have mig, ja. Lol, så flyver den mig rundt herovre. Ja. Lol, You are no... så har den bare fundet sådan... Den har bare fundet sådan en... Hvad fanden? You are no longer in combat. You may log out. Lol. Det er fandme spammer, den plugin der. Ja. Fanden. Jeg troede, du var i huset. Ej, jeg ved, jeg skal lige have en stik 3. Det så bare ud, som om du var herinde. Så laver vi lige en fakkel. En fjerkel. Kun én. Ej, så regner det fandme. Det er pisse fedt. Shh, det siger vi ikke til nogen, det der. Hvad er det, vi ikke siger? Det stopper hurtigt med regningen. Lol. Det stoppede sgu hurtigt, hva'? Ej, det sgu... Nej, det gør vi ikke. Vi vil ikke lave det lyst. Vi skal lidt udfordring i det. Ja, det her det er jo survival med snyd, ikke? Survival med snyd. Det her det er det vildeste survival med snyd. Jeg har Der laggede jeg sgu lige det der. Vi skal have fundet nogle uller. Nogle hvad? Nogle uller. Nogle får. Nå. Skal lige have 3 stykker 3 mere. Nogle uller. Skal lige have nogle uller. Yes, så er der kylling. Så er det. Jeg giver kylling i dag. Lol, der står roast chicken og raw chicken. Røvkylling. Okay. Jeg har en stak 3. Hvad fanden er det for et hus? Så kan man gå ind ved siden af døren her. Det er fordi jeg ikke rigtig til at åbne lygterne. Så det er meget nemmere det her. Jamen for helvede. Det gør også. For helvede, Mathias. Fordi jeg er god til at bygge Det er jo det, du er. Det siger min mor i hvert fald. I hvert fald det jordhus, vi bor i. Okay, prøv her. Jeg giver dig lige noget træ. Laver du så lige noget pis ud af det? Yes. Så okay. Skal jeg gå ud og finde nogle får? Hvad? Jeg går ud og finde nogle får. Er der ingen monsters på? Det ved jeg sgu ikke. Det ved jeg sgu heller ikke. Det kan jeg ikke huske. Ja. Det ved jeg ikke, hvad der er lavet. Du har bare lavet det eller andet. Ja, lol. Vi skal have vinduer her. Du skal ikke ødelægge det. Nå! Jeg har bare ikke Er der ikke monsters på? Det er sgu da mærkeligt. Jeg stopper lige videoen lige 2 sekunder og sætter monsters på. Nu. Velkommen tilbage. Yes. Jeg tror nok jeg fik ordnet vores problem, men jeg ved det sgu ikke helt. Det eneste jeg kan se, det er en... Jeg skal lige hilse på mine nye venner, der hedder... Jeg kalder den for Creeper. Creeper? Hvor er den henne? Yes, jeg ved det ikke. Han er døbet væk. Er der? Har du set en Creeper? Nej, jeg har ikke set noget. Nå, men skal vi ikke mine eller andet? Jo. Hvad skal vi? Jeg har fundet en kylling. For helvede. Der er kylling overalt her. Det er min hund. Det er min hund! Er den efter mig? Ja. Ja, du kan bare knurre løs. Det er da utroligt, hvis der ikke er nogen. Der står det burde spawne der. Skide monsters. Hvor skal du hen? Jeg er bare ude af nakke. Så begynder jeg da bare mine. Hvis det skal være på den måde. Jeg er bare der laver troops. Der er jo et klubhus, eller hvad siger du? Yes, det gør jeg også. Det kunne faktisk være sjovt at bygge Mickey Mouse klubhus. Det skal jeg prøve en dag. Det er lige det, du skal. Så kører vi. Fuck i helvede da. Ej, det sagde vi ikke online. Det sagde vi ikke online. Det sagde vi ikke lige. Det sagde vi ikke på tv.
Det er jo ikke engang, det er jo YouTube for helvede da. Der er du helt ude at ski. Det er sgu... Gravel. Det kan vi godt bruge. Du graver bare den anden vej. Okay, så skaffer jeg en masse træ. Ja. Med mine skovler. Med din skov. Jamen det er jo lige det der skal til. Hver gang det her. Vil du smage mit stykke kul? Ja, hvorfor ikke? Jeg har selv lavet det. Må jeg beholde det? Ja, det er en gave. Gave? Sådan har jeg aldrig fået før. Jeg er jo lige så 2 pikkemænd. Pigmænd. Så laver jeg lige sådan 2 pickaxer. Jeg skal til æde igen. Jeg ved sgu hele tiden din fede dyr. Min mand er blevet fandme tyk af. Det kunne faktisk være nok, hvis du blev bootet. Jeg tror ikke, jeg har lavet andet end at sidde og spise. Jeg er bare for blevet fed. Det var grineren. For helvede. Er der flere? Har vi nogle fakler? Jeg har en. Men du må ikke få den. Nå, men så tager jeg bare lige kylling. Nej. Jo. Jeg har kun en. Nej. Det er Jens og Fido. Eller hvor mange er der? Jens og Fido. Jeg laver en... Jeg har lige fået lov til... Eller... S. Okay, jeg skal bruge det der iron. Jeg skal have en pick mere. Det er mit iron. Ja, jeg skal nok lade det være. Jeg skal bare lige... Du må gerne få et stykke til en skovl, som du kan hugge træer med. Det går lidt hurtigt. Jeg skal have noget vand. Det er din skyld, jeg kan ikke få noget vand. Hvorfor kan du ikke få noget vand? Du har taget iron. Nej, der er et stykke. Det kan jeg også bare lave meget ud. Ja, du kan lave en skov. Jamen, du skal sgu da ikke gå til for helvede. Så graver jeg den anden vej, jeg gider ikke med dig. Jeg finder også mere end dig. Nej, for der fandt jeg lige iron igen. LOL. Jeg vil også finde. Her, skal du have det, eller hvad? Ja. 4 stykker, kan du nøjes med det? Ja. Hvor er du henne? Her. Ja. Kan du se mig? Nu Yes, hø. fik jeg det hele tilbage igen. Ja. Og jeg har 2 stykker mere. Fed. Skål. Hun kaster dem op med blablabla. Bum. Sådan der. Der har jeg. Jeg fik en blomst. Og så slog du mig, inden du gik. Det er meget fejl. Det var sådan en venskabsklap. Jeg er sådan en kærlighedsklap. Ej. Hvad fanden? Mere iron. Yes, hø. LOL. Hacker. Ja, Der er ikke noget at gøre. det er det. Der er ikke noget at gøre. Der er ikke noget at gøre, nej. Ej, mere deroppe. LOL. Du er en hacker. Så står jeg og smadrer jord med min pickaxe. Jeg kan det shit der. Det er meget fejt. Det er pissefrækt. Fuck vores hus, det blev kønt. Det Det er ikke engang et hus, det er en jordhul. Jeg tror vi skal lave noget pænere på et tidspunkt. Ej, mere gravel, det gider vi ikke igennem. Det var sgu da iron, jeg skulle bruge. Jeg har fjer. Vil du have nogle fjer? Nej. Ej. Har du ikke nogen seeds? Nej, jeg har en blomst. Hvad skal jeg bruge en blomst til? Det ved jeg ikke. Og 6 stykker iron. Hacker. Vidste det. Jeg plejer at finde sådan 4 stykker iron på en time. 4 stykker? Ja, ikke meget. Jeg har fandme for meget eller hvad? 6 stykker dig, 6 og 9 stykker selv. Ej, jeg har fået 16 stykker eller hvad? Jeg kan sgu da ikke smadre det hele med en blomst. Det er fint nok. Lolo. Her nu bliver det lidt, Hvad? lidt darky. Hvis du godt, jeg kan flyve. Kan du det? Gold! Det var da fint.
Ja, hvor langt er du lige nede, mand? Jeg er på... Nu tror jeg et billede mere. 27. Du kan bare godt lide de billeder der. Hvad? Du kan bare godt lide de billeder der. Ja, så når jeg lige miner, det er så lækkert at se på en stone eller to. Fuck er dejligt. Ja. Det kunne være sjovt på et Herobrine plugin. Mm. Det kunne også være lidt fedt. Og kul skal vi have. Ja, så lige så kommer han. Dræber os alle sammen. Ej, Eller bare sådan, når man vender sig om, så smadrer han bare en. fuldstændig. Du skal sgu ikke, det er min mine. Det er ikke mig. Kommer du ikke snart op? Jeg føler mig helt ensom. Jo. Jeg kommer op med mit guld og mit iron og mit kul. Yes. Så kommer jeg op med mit træ. Det. Level 4. Vores farm den er fin. Og lavet den varm. Ja, jeg har lavet varm. Det der bor fint. Det der bor dejligt. Det bor dejligt, ja. Der er en jungle her. Jeg skal lige ud jeg skal ud og lege, hvad den hedder, Tarzan. Fed. Så kunne det være, hvad hun hedder, Mary Jane. Du bliver voldtaget af Eugene, ja. Ja, Lige præcis. og jeg har fundet sugar beans. Dem skal vi plante. Hvor vores farm er din... Nå, det er en lille fin farm, du har fået lavet det der. Ja, ikke? Hvor er du henne? Jeg vidste ikke lige, hvor jeg skulle lave den. Hvor er du henne? Jeg er over i junglen. Du må gerne komme ned i min jungle, da. Ja. Jeg har barberblad, du ikke kan låne. Nå, jeg går ned ad mine. Okay. Måske finder jeg noget dernede, jeg kan bruge. Mohoho. Hvad fanden er det? Jeg er jo pisse skæv. Er du pisse skæv? Jeg er blevet pisse skæv. Nå, hvad er du på? Sidder du snit på en blomstop eller sådan noget? Ja, jeg kukker beans her. De ryger lige ned i næsen. De ryger lige ned. Lige ned. Vi kan lige. Ja. Er det iron? Ja. Ja. Så laver jeg iron tools nu. Jeg har ikke set nogen monster endnu. Redstone! Ja, det giver XP. Lækker. Ja. Duften salte. Duftens hølte. Det- Jeg har ikke noget mad. Det har jeg. Jeg kommer mad her. Ja, det tænker jeg nok. Jeg har spist dine kyllinger. Ja. Fra Smin Jens og Peter. Jens og Peter. Kan du forstå Jamen, det? der var sgu 3. Hvad hedder den sidste? Ja, det er Ja, fint. det er Fido. Det er Fido. det er godt. Så jeg har lige spist Fido. Nej. Jeg savner ham allerede. Så vil jeg bare finde flere kyllinger. Bedrock. Yeah. Jeg kan ikke finde nogen. Hvad lagde jeg overhovedet på? Nå, for jeg er nede på 5. Lad... Redstone. Ja. Jeg har fundet en flagmus. Det er jo det er noget af det vilde, du finder. Det forsvandt. Jeg kan ikke finde den mere. Nå, det var den. Ja. Fucking speedhacker, ja. Høj nu. Jeg har fundet iron. Jeg fandt et stykke. Wow. Jeg fandt også lige iron. Kæft, jeg er god. Jeg har fundet mega meget kul. Og du må Her er der iron, guld og redstone lige samme sted. Lige. Hvad? Masser af diger. Masser af diger. Ingen diger. Masser af diger. Virkelig diger. Jamen det kan vi godt. Så mere kul og alt muligt. Hvad er det der? Jeg har Hvad er det masser for noget snavs? Nej! Pickaxe gik i stykker. Mit pick gik i stykker. Og så er der... Jeg sagde,
Vi må få den repareret. Kommer lige over og få noget, Det- noget plaster på. YOLO. Jeg vil dø med. Vil du have Fido? Madsult. Eller Jens? No shit, Sherlock, dog. Jeg vil det der. Jeg har fundet en høne. Eller jeg har fundet et æg. Men det bliver til en høne. Måske. Kalder det en lille Peter. Sæt dig på den. Så roligt på den. Ja, lige Nej, præcis. hvem har taget af liven? Hvor fanden har du... Hvad fanden laver du nede i jord? Der er der iron. Hvad fanden har du lavet med de der sticks? Det ved jeg ikke. Løj! Hvad laver du? Det er det værd. Skal du fandme få nogle æg? Øj! Der kom en lille Peter. Vi har fået en lille Peter i huset. Prøv at se lige der. Prøv at kigge i chesten, den er snart fuldt helt ud. Ved du om meget? Sådan der. One. Så laver jeg 2 pig den her gang. Ja. Og så smider vi lige en blomst og noget kul ind til der noget redstone. Så fortsæt. Yes, Så fortsætter jeg. Hallo, jeg har ikke fået nogen Nå ja, du mad. vil jo have Peter. Ja, her er Peter. Dol. Nej, jeg skal sgu da have en også. Nej. Du kan gå ud og fange noget. Du kan fandme gå ud og fisk, du kan. Jeg kan ikke lide fisk. Jeg er dårlig til fisk. Det er sådan, virkelig efter 10 minutter, så har jeg fanget 2 eller sådan noget. Det er fucking noget. Jeg kan mærke, der er en cave den her vej. X-ray. Det fik jeg på tv. Jeg har det på tv. Jeg skal lige level 30, så jeg kan enchant. Jeg er rullende virkelig for en enchanting table. Du er jo helt ude af skide. Prøv lige at se lille Jens her, han har fandme stort Jens. Du kan det der med navn. Det må jeg give dig. Det er lille Lars. Lille Lars på Lars Dølskes mark. Hvad kan vi egentlig bruge de her cooker beans til? Kakaomælk. Kakaomælk? Kan man ikke det? Det ved jeg ikke. Jeg har aldrig brugt det. Jeg prøver mig frem. Det er jo ikke det, du er i hvert fald ikke det, du skulle bruges til. Simpelthen blop. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad vi skal bruge cooker beans til. Jeg har bare lavet dem. Bare lavet dem? Ja, jeg har bare lavet nogle. Jeg er sikkert brugt dem til et eller andet. Jeg skulle lave chokoladekage. Og jeg kan godt lide chokolade. det kan lille Lars også. Med redstone. Så kan vi lave noget redstone ting. Ting. Du ved ikke, hvad du skal lave. Vi kan lave sådan en special dør, eller noget andet special. Hvor lang tid har vi egentlig filmet nu? Fuck det. Jeg tror faktisk, vi skal til at stoppe. Nej. Hvis vi skal ikke ind på en halv time. Nå, okay, så holder vi. Okay, jeg kommer lige op til dig. Jeg er nede ved dig. Hva? Jeg render rundt nede ved dig. Jeg ved ikke, om du er hernede. Ja. Bag dig. Nå, skal vi sige farvel? Skal vi lige ses i næste afsnit, eller? Du skal lige headbang. Nej, 2 sekunder. Headbanging! Giv den gas. Kan du sige farvel, Just? Farvel! Jeg elsker jer. Vi ses. Jeg døde.